Hej Samuelsen, og i dag er vi sammen med Fortnite og HUGO. Let's go. Og i dag skal vi spille Fortnite Battle Royale. Kan du ikke være? Og hvis I kan se, så rykker jeg bare. Det er en meget stor skærm. Ja, så. Jeg kan ikke helt. Men så. Sådan her. Hugo, han er nu her. Og jeg vil... Hugo, han er lidt nogle gange... Vi skal ikke spille CO-spil. Det er noobs, der spiller det. Nogen noobs gør, og jeg er ikke en noob, og jeg spiller det. Ja, han er ikke en noob, og det er heller ikke. Det er Kaiser. Hvad laver du? Hey. Ja, det skal være det der alien-skin. What? Ej, det er sygt fedt, jo. Nej, vi skal jo ikke lide om militærshops. Nej, det skal vi ikke. Unicorn. Nej. Det passer sygt godt. Jeg dør snart. Nej. Jeg kan være. Det er fedt, jo. Ej, hvor sejt. Og du gør så hørte på noget. Sådan der. What? Jeg skal lige se dine andre skins. Du har Renegade Raider. Du har mange skins. Skuldsuper. Okay, skal vi bare i gang med det her game, eller hvad? Jo. Kan du ikke lide? Hvad er det der for et skin, I går? Nej. Ja. Det giver jo ingen mening. Til alle jer, der ikke ved, hvad det her skin det er, så er det pænt lidt. Hvad laver du? Det er Kaiser. Et eller andet. Nu gør jeg lidt syg, da. Nej, jeg har ikke sige, hvad mener du? Hvorfor? Ja! Nej. Ja, det er skinnet på. Ja, det er der skin på. Ja. Prøv at se den her controller. Det er min. Altså, det er min. Felix, flere andre lige. Væk. Nå. Tada! Er den ikke sej? Jeg ved ikke, hvad jeg laver vel. Men så, tada! Altså, det er en af Hugos første videoer, vi snakker med. Det er min første video, hvor man også kan se mig. Altså, går du ikke væk? Jeg er også med på Mr. Pomfrit. Bare I går ned og abonner. Og subscribe og like. Jeg subscribe og like, eller... Shop! Eller shop. Ja! Prøv at se, det skin, jeg har på, jo. Ej, den dukker. Nej, Ej, hvor er det irriterende, fordi controller sådan ryster, når man slår på tingene. Ja, er det ikke meningen? Så har man det helt Det fuldt har følelse. det er min controller, ikke? Og det er Rykker faktisk bare meget rart. Min storebror, han har ændret settingen. Bed. No! Hvordan er vi? Hvor synes du, vi skal lande? Vi lander pumpet power. Pumpet! Prøv at se, vi lander her til den der blå marker. Den der blå marker, der lander vi. Og det er et meget fedt sted. Ja, det er det. Der er klar, jeg slår mig lidt i den her video. Hvorfor? Bare kig der. Du må ikke slå dig. Det var ondt, Felix. Det Hvad er det for nogle settings, du har? Noob Den markerer et eller andet. Hvad? Det giver ikke en... Jeg er vant til den. Mening, jo. Jeg er vant til den. En mening. Det er mit big butt. Det er ikke en big butt. Skat. Nej, det er det ikke. Subscribe. Holy. Yay. Please land på en gun. Oh my god, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, når jeg har en gun. Det ved jeg da heller ikke. Kill. Healing. En gun. What the Sigma? What du har det til Cybertalk? Ja. Yeah. Hvad er det, jeg ser der? Er det verdens bedste spammer? Nej, det er det ikke. Det er Kaiser. El Primo. Ej, vi spiller ikke Silverbow, fordi det var heller ikke meningen. Ej, så lige det der crash, der var i skærmen. Nej. Nå, okay. Det kan jeg i hvert fald ikke. Så alle jer, det skærmen, den crasher lige på en eller anden måde. Ingen ved det. Ingen ved, hvad der sker. Jeg rykker bare lidt på fjern. Fjerneren. Så. Nej. Det der, den vinkel fra før, den var meget bedre. Hvad mener du? Nej, min er god, den her. Prøv at komme og se den. Vi. Imens I sidder og venter på Hugo, han kommer i fight, kan I lige abonnere til kanalen, hvis I ikke har. Og hvis I er ny til kanalen, så vil jeg bare sige,
hvad hedder det nu? Velkommen til kanalen. Husk at Det er like, vildt, subscribe, bye. Den har laser, den er sygt OP. Det ved jeg. Altså, det ved jeg også. Og det ved jeg. Hvem ved det? Oh shit. Det er Kaiser, .dk. Oh my god. Nej, hvor sagde jeg det? Battle. Han er OP med battle. Ja, bro. Skal jeg lige vise jer mine skills? Ja. Prøv at se det her. Wow. Okay, hvis I er ny til kanalen, så vil jeg bare sige, mens I sidder og venter, har jeg min hund her. Og Hugo sidder og piller ved den. Det ved jeg ikke. Det ved I godt. Okay, ses. Den gav mig lige nogle mats. Oh shit. Og man må ikke sige banord. Og der er en. Nu skal jeg op og fight. Yeah! Husk at like. Nu har jeg bordsballet på vej. Der er du. Bare dyk. Ja, jeg fik ham. Jeg er så god til at spamme. Jeg ved det. Jeg tror lige, jeg har været bedre til at spamme i det her spil. Vi har desværre ikke lige at spille så meget mere, så vi ender video med Hugo, der sidder der. Hej. Hej. Husk like, subscribe og hej. Hvorfor?